til Andreas' blog. Hej, og velkommen til Andreas' blog. Jeg vil også fortælle lidt om, at jeg lige har spillet FIFA-kamp mod Alp. Jeg tabte desværre 1-0, men altså, jeg havde alt spillet, og det gik rigtig godt. Jeg havde nogle store chancer, men jeg brændte desværre på dem. Albert unødvendede hans chancer. Det gjorde jeg ikke. Jeg vil godt fortælle lidt om den sidste fysikteam her i dag i solen. Mads havde sin computer med. Det er en Lenovo. De sad og lavede fysik i en time, men nåede kun at lave 2 tegninger. Mig og Frederik, det var altså 3 tegninger. Mig og Frederik nåede at blive færdig med vores rapport, og husk lov for det. Tak for i dag, og god aften. Så er det tid til at sige tak for i aften. I har været et fantastisk publikum, og jeg elsker jer. Godnat alle sammen!